Vi er fortsat på Moldau Speedway Arena, og det er stadigvæk lørdag den 2. juni 2018. Der er igen ombytten af pladserne i det 3. divisions kørende nu skal overtage den plads, som 2. divisions kørende hidtil har haft. Og det er klart, det skaber en lille smule uro i det 3. division, de kommer med deres værktøj og forskellige andre ting, plus deres speedway-maskiner, og ikke forglemme dem selv. På samme tid, så skal 2. divisions kørende, deres forældre, speedway-maskiner med mere, forlade Ryttergården, så det skaber naturligvis en lille smule uro. Men vi er klar til første heat her, og den starter her om et øjeblik. Der har vi i rød Magnus Kleinstrup Hansen. Vi har i blå Hjalte Hollænder, og vi har i gul Damane Siplys Petersen. Og det er i gul. Ja, jeg ved ikke, om man udtaler det Damian Siplys Petersen eller Damane, men ja, jeg beklager rigtig meget med de her navn. Jeg ved jo ikke, hvordan I foretrækker, jeg siger den. Jeg prøver på at pege mig frem til, hvordan man kan sige den. Men hvis jeg gør det forkert, så må I altså bære over med mig. Men det er i gul, Damane Siplys Petersen, der ligger på førstepladsen, og Hjalte Hollænder i blå på andenpladsen, og Magnus Kleinstrup Hansen i rød. Og det er jo fortsat, som det kan ses, et fantastisk dejligt vejr. Og der er jo rigtig skønt at være ude i den åbne natur i de her dage. Og jeg er også helt sikker på, at børnene de nyder det i fulde drag. Det, der er det fantastiske med speedway-sporten, det er, at familierne, de er, altså børn og forældrene, de er så tæt på hinanden. Det kan man simpelthen ikke undgå med den her herlige sport. Og så kører ind på sidste omgang, og det her, det var så en sikker heatsejr til Damane Siplys Petersen og Hjalte Hollænder på andenpladsen og Magnus Kleinstrup Hansen på tredjepladsen. I heat nummer 2, der har vi i rød Benjamin Winge. Vi har i blå Jakob Møldrup Axelsen, i hvid Malle Thomsen og i gul Niklas Jørgensen. Og der er det i øjeblikket i gul Niklas Jørgensen, der ligger på førstepladsen. Og så ligger i blå Jakob Møldrup Axelsen på andenpladsen og på tredjepladsen Benjamin Winge og i hvid Malle Thomsen. Og der knytter sig den søde historie til i hvid Malle Thomsen, i det hendes lillebror Storm Thomsen, han kører jo også speedway. Han begyndte at køre speedway i 2016. Der kom han og var jo faktisk ikke meget større end Tobak for 2 skilling. Men det skal jeg godt nok lige love, for det har ændret sig. Han har fået en fantastisk selvtillid ud af at køre speedway, og det synes jeg også er en del af den sidegevinst, man kan høste som forældre ved at lade sine børn komme til at køre speedway, at de kan altså også få, hvad det hedder, højglanspoleret deres selvtillid, og det gør jo ikke noget. Og det blev her en sikker heatsejr til i gul Niklas Jørgensen. I heat nummer 3, der har vi rød Anker Hollænder Knudsen. Vi har i blå Malik Sørensen, vi har i hvid Marius Bratsberg og i gul Freja Bienfeldt. Og der er det i rød Anker Hollænder Knudsen, der har indtaget førstepladsen. Og så kommer i blå Malik Sørensen og i hvid Marius Bratsberg og i gul Freja Bienfeldt. Og det er jo desværre således, at en af tilbøjelighederne, en af de negative tilbøjeligheder, der er ved at lave en film om for eksempel 50cc-kørende, det er, at der i mange situationer sker det, at der bliver en utrolig stor afstand imellem den hurtigste kører og så den bæreste. Og det får jo så det problem, at jeg må altså skifte imellem den forreste del af feltet og så bagenden. Og der kan jo altså desværre opstå det, at der sker noget, et for eksempel et styrt eller et motorhavari, altså i den ende, hvor jeg ikke har kameraet, og derfor får jeg det ikke altid filmet. Det er jeg naturligvis ked af. Men det var her, Anker Hollænder Knudsen i rød,
der scorede en sikker hissejr i på andenpladsen Malik Sørensen i blå, og på tredjepladsen Marius Brandsberg, og så i gul Freja Bienfeldt på fjerdepladsen. I hit nummer 4, der har vi i rød Kasper Jørgensen. Vi har i blå Oskar Stenumgaard Kjeldberg Jensen, i hvid Nora Hansen og i gul Emil Underup. Og der er det i hvid Nora Hansen, der har indtaget førstepladsen. Det vil sige, der er der en vældig kamp imellem i rød Kasper Jørgensen og i hvid Nora Hansen. Men indtil videre ser det ud til, at det er Nora, der er slået bedst for start og har indtaget førstepladsen. Og Kasper, han hænger så ellers i det bedste, han har, han har lært. Men der er ingen tvivl om, at de to speedway-kører, de vil begge to vinde. Og det er klart, at ja, der er jo af gode grunde kun én, der kan komme over målstregen først, medmindre de er så heldige, de gør det på samme tid. Men det ser det ikke ud til, og det bliver så her en sikker hissejr til Nora Hansen, og en anden plads til Kasper Jørgensen, og en tredje plads til Oskar Stenumgaard Kjeldberg Jensen, og en gul fjerde plads Emil Underup, og han kommer ind her. Og så skifter vi til hit nummer 5. Der har vi i rød Magnus Kleinstrup Hansen. Vi har i blå Jakob Møldrup Axelsen, i hvid Marius Brasberg og i gul Emil Underup. Og der er det i rød. Undskyld, i blå Jakob Møldrup Axelsen, der har indtaget førstepladsen. Og så kommer i gul Emil Underup her. Og i rød Magnus Kleinstrup Hansen på tredjepladsen og på fjerdepladsen i hvid Marius Brasberg. Men det er stadigvæk her i blå Jakob Møldrup Axelsen, der ligger på en sikker førsteplads. Og han scorede her en sikker hitsejr. Og på andenpladsen Emil Underup, tredjepladsen Magnus Kleinstrup Hansen og endelig Marius Brasberg på fjerdepladsen. I hit nummer 6, der har vi i rød Benjamin Winge. Vi har i blå Hjalte Hollænder, i hvid Nora Hansen og i gul Freja Bienfeldt. Og der er det igen i hvid Nora Hansen, der er indtaget førstepladsen. Han kører med en fantastisk ildhu. Og når man møder Nora og ser, hvor stor han er, så kan man godt forstå, at han ikke fylder ret meget på den der speedway-maskine. For han er bestemt ikke ret høj. Og han virker fuldstændig uimponeret. Altså, det er ikke sådan, at han går rundt og har en eller anden fornemmelse i maven om, at til, jeg er bare så sej her, ikke? Eller sådan noget. Altså, han virker helt utrolig, altså den her lille søde Nord. Men sådan er der jo nogle gange, der kommer nogle talenter, hvad det hedder. Men stadigvæk er det Nora Hansen på førstepladsen, og så er det Hjalte Hollænder i blå på andenpladsen. Og tre Benjamin Winge og gul Freja Bienfeldt. Og det er den stilling, der er gældende, da kørende de kører over målstregen. Så venter vi lige her på Freja Bienfeldt. I hit nummer 7, der har vi i rød Anker Hollænder Knudsen. Vi har i blå Oskar Stenumgaard Kjeldberg Jensen og i gul Niklas Jørgensen. Og der skete der lige styrt her. Men de er nogle raske gutter. Og reglen er jo den, at hvis der er en af kørende, der styrter, og han selv er i stand til at komme op på benene igen og skaffe sig selv og hans speedway-maskine
væk fra banen og ind på midten af grønsværen her, så får sådan et heat lov til at fortsætte, uden at det bliver stoppet. Der er naturligvis observanter inde på midten af banen, der kan holde øje med sådan en ung speedwaykører og tjekke ham ud, om der er sket noget. Men hvis ikke der er sket noget, så får heatet lov til at fortsætte videre. Og det kan man så tage en lang snak om man skulle afbryde det og så køre det om. Men der er reglen den, altså i speedwaysporten, at hvis en speedwaykører vælter, og han er i stand til selv at flytte sig væk fra banen, og dermed ikke komme i fare, så får heatet lov til at fortsætte. Og det blev her en sikker heatsejr til i gul Niklas Jørgensen. I heat nummer 8, der har vi i hvid Kasper Jørgensen. Vi har i blå Malik Sørensen, i hvid Malle Thomsen, og i gul Damian Siplys Petersen. Og det er i rød Kasper Jørgensen, der har indtaget førstepladsen. Og så er der en lille tvikkamp her imellem gul og hvid kører. Nemlig Malle Thomsen og Damian Siplys Petersen. Og det ser ud til, at det er i gul Damian Siplys Petersen, der har indtaget andenpladsen, og så ligger i hvid Malle Thomsen på tredjepladsen. Og det blev her en sikker heatsejr til Kasper Jørgensen. Og en andenplads til Damian Siplys Petersen, og en tredjeplads til Malle Thomsen, og en fjerdeplads til blå Malik Sørensen. I heat nummer 9 sker der et styrt. Men det sker på et tidspunkt uden for mit kameras synsfelt. Det er faktisk sket her. Og der ligger Nora Hansen efter at have styrtet. Og så bliver heatet standset omgående, og man kontrollerer, om han er kommet til skade. Der er naturligvis samaritter på banen, der kan kontrollere den slags. Og så bliver han og hans speedwaymaskine naturligvis bragt væk fra selve kørefeltet. Og så bliver sådan et speedway heat kørt om, men der får den speedwaykører, der er styrtet, ikke lov til at deltage. Det kan forekomme lidt uretfærdigt, men sådan er det. Og derfor er der så kun tre kører på banen, og det er Magnus Kleinstrup Hansen i rød og i blå Malik Sørensen, og i gul Niklas Jørgensen. Og der er det i gul Niklas Jørgensen, der har indtaget førstepladsen. Og så kommer her i blå Malik Sørensen på andenpladsen, og i rød Magnus Kleinstrup Hansen på tredjepladsen. Og det bliver så en sikker heatsejr her i heat nummer 9 til Niklas Jørgensen. Og så kommer Malik Sørensen ind her, og Magnus Kleinstrup Hansen. I heat nummer 10, der har vi i rød Benjamin Wenge. Vi har i blå Oskar Stenumgaard Kjeldberg Jensen, og i hvid Marius Bratsberg, og i gul Damane Siplys Petersen. Og der er i øjeblikket en vældig tvikkamp her imellem blå Oskar og i gul Damane. Det kan jo tilte til hvad side det skal være i øjeblikket. Der er det Oskar Stenumgaard Kjeldberg Jensen, der har førstepladsen, og så ligger i gul Damane Siplys Petersen på andenpladsen. Men nu er der lige pludselig rigtig konkurrence om den der førsteplads, og så ligger i gul Damane Siplys Petersen an til en overhaling, og det er faktisk det, han gør her, hvorved han bringer sig på førstepladsen, og så skubber han i blå Benjamin eller Oskar Stenumgaard Kjeldberg Jensen ned på andenpladsen,
Og i rød, Benjamin Winge, han ligger lige nu på tredjepladsen, og så ligger Marius Bratsberg i hvid på fjerdepladsen. Men det blev en sikker hitsejr til The Main Cyprus Petersen. Og en anden plads til Benjamin Winge, en tredjeplads til Oscar Stenumgaard Kjeldberg Jensen, og en fjerdeplads til Marius Bratsberg. Og han kom ind her. I hit nummer 11, der har vi i rød Anker Hollænder Knudsen. Vi har i blå Hjalte Hollænder, i hvid Malle Thomsen og i gul Emil Underup. Og der er det i rød Anker Hollænder Knudsen, der har indtaget førstepladsen. Og så kommer i hvid Malle Thomsen og i gul Emil Underup og Hjalte Hollænder i blå. Lige her og lige nu, der er det Anker Hollænder Knudsen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger Malle Thomsen på andenpladsen. Og det er stadigvæk således, at Anker Hollænder, han er over alle bjerge. Men det blev her en anden plads til Hjalte Hollænder, og en tredje plads til Malle Thomsen, og en fjerde plads til Emil Underup. I heat nummer 12, der har vi i rød Kasper Jørgensen. Vi har i blå Jakob Møldrup Axelsen, og i gul Freja Bienfeldt. Og jeg tror, at Freja begyndte at køre Speedway sidste år, altså i 2017. Og der var hun bestemt ikke ret høj på det tidspunkt. Men hun er da stadigvæk still going strong. Og det bliver jo spændende at følge den lille Freja. Men det er her i rød Kasper Jørgensen, der har indtaget førstepladsen, og så på andenpladsen Jakob Møldrup Axelsen. Og så stadigvæk i gul Freja Bienfeldt på tredjepladsen. Og det blev så her en sikker hitsejr til Kasper Jørgensen. Og så skal vi lige have Freja i mål. Hun kommer her. I heat nummer 13, der har vi i rød Benjamin Winge. Vi har i blå Malik Sørensen. Vi har i hvid Nora Hansen. Og i gul Emil Underup. Og der er... Ja... Der kan man se, hvad det hedder. Der er det igen den lille Nora Hansen i hvid, der har bragt sig i front. Og det er jo i og for sig også glædeligt at se, fordi altså han styrtede i heat nummer 9. Og det styrt, det har jo altså ikke været af en sådan beskaffenhed, så det i hvert fald har frataget ham lysten til at køre, og slet ikke lysten til at kæmpe for at få en førsteplads. Den lyst har han bestemt fortsat, og prøv lige at se et hul, han har slået. Det er jo helt utroligt. Han er på det nærmeste jo flyvende. Der er næsten en halv banelængde imellem ham, og så den kører, der ligger på andenpladsen, nemlig i rød Benjamin Winge. Og så ligger på tredjepladsen i gul Emil Underup, og på fjerdepladsen Malik Sørensen i blå. Men Nora Hansen, ja, han er bogstaveligt talt, altså over alle bjerge, og kunne her køre i mål som sikker vinder af heat nummer 13. Og så har vi her heat nummer 14. Der har vi rød Magnus Kleinstrup Hansen. Eller jo, Kleinstrup. Og Oscar Stenumgaard Kjeldberg Jensen. I rød, eller i blå. Og i hvid Malle Thomsen. Og i gul Freja Bienfeldt. Og der er det i hvid Malle Thomsen, der ligger her på en anden plads. Og i blå Oscar Stenumgaard og Kjeldberg Jensen på førstepladsen, og så ligger i gul Freja Bienfeldt på
tredjepladsen lå hun der, og i rød, Magnus Kleinstrup Hansen, han lå på fjerdepladsen. Men der sker nogle forskydninger. Malte Thomsen, hun nærmer sig hastigt. Blå kører og laver faktisk her en meget fin overhandling og bringer sig derved på førstepladsen. Og Freja Bienfeldt, hun holder stadigvæk fast i tredjepladsen. Men det er Malte Thomsen, der ligger her på førstepladsen, og så ligger i blå Oscar Stenumgaard, Kjeldberg Jensen på andenpladsen, og så ligger i rød Magnus Kleinstrup Hansen, han overhalede faktisk Freja Bienfeldt, således at han kom på tredjepladsen, og så blev fjerdepladsen tildelt Freja Bienfeldt. Og så har vi her heat nummer 15. Der har vi i rød Anker Hollænder Knudsen. Vi har i blå Jakob Møldrup Axelsen. I hvid Nora Hansen. Og i gul Damain Siplys Petersen. Og der er der så sket det, at Nora Hansen, han er styrtet. Men det er sket på et sted, som jeg ikke har set med min kamera. Men han har bragt sig udenfor banen og står derinde på midterlinjen, og så får Hitte lov til at fortsætte, men naturligvis uden deltagelse af Nora Hansen. Og det er så Anker Hollænder Knudsen i rød, der ligger på førstepladsen, og så ligger på andenpladsen i blå Jakob Møldrup Axelsen på andenpladsen, og i gul Damain Siplys Petersen på tredjepladsen. Og det var den stilling, der var gældende her. Det var så en hitsejr til Anker Hollænder Knudsen. Og så har vi heat nummer 16. Der har vi i rød Kasper Jørgensen. Vi har i blå Hjalte Hollænder, i hvid Marius Bratsberg og i gul Niklas Jørgensen. Og der er det i rød Kasper Jørgensen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i blå Hjalte Hollænder på tredjepladsen og i hvid Marius Bratsberg på fjerdepladsen og Niklas Jørgensen i gul. Han ligger på andenpladsen. Jeg fik lige byttet lidt om på rækkefølgen her, det beklager jeg. Men det er stadigvæk Kasper Jørgensen på førstepladsen, og Niklas Jørgensen i gul på andenpladsen. Og så ligger i blå Hjalte Hollænder. På tredjepladsen. Og i hvid Marius Bratsberg på fjerdepladsen. Men Kasper Jørgensen, han er sikker heatvinder her af heat nummer 16. Det er jo sådan set så den sidste officielle. Men så har vi lige en omkørsel om anden og tredje pladsen. Og den skal ske imellem i blå Jakob Møldrup. Og så imellem gul, og så, gul Niklas Jørgensen. Jakob Møldrup kommer fra Holsted, og Niklas Jørgensen kommer fra Fredericia. Og det er jo, som det kan ses, i gul Niklas Jørgensen, der er kommet bedst fra start. Og de har jo rigtig god plads på banen, da de kun er de to. Så de kan jo, om jeg så må sige, fylde lige så meget, de næsten har lyst til. Det giver jo da i hvert fald en stor portion frihed, i det de ikke skal tage hensyn til andre end dem selv. Men umiddelbart ser det ud til, at det er Niklas, der er trukket det længste strå. Og der er nok ikke nogen stor sandsynlighed for, at Jakob Møldrup, han er i stand til at lave om på den placering, som Niklas han har her. Og således får vi så afgjort matchen i 3. division i dag, lørdag den 2. juni 2018. Og det blev her en sikker heatsejr til Niklas. Og situationen er så den, at Grindsted de har vundet matchen med 32 point. På anden pladsen Fredericia med 24 point, og Holsted med 24, og Brogst med 15.
Og så skal kørende have en is, og så skal de naturligvis hyldes det vindende hold. Det er jo så slut på det, der foregik lørdag den 2. juni 2018. Tak fordi du kigger med på vores film, og have nu en rigtig god weekend. Vi ses. Hej hej.